Vi lever i en usikker tid. Der er krig på vores kontinent, verdensordenen er i forandring, og gamle alliancer er pludselig uvisse. Men vi behøver ikke at syne hen i håbløshed. Du kan hjælpe med at forene Europa. Et stærkt Europa, der kan værne om frihed, demokrati og solidaritet. Du kan hjælpe gennem et sprog, vi alle deler på tværs af alle lande, nemlig musikkens sprog. Til sommer har den danske livgarde og præsident Zelenskis officielle orkester verdenspremiere på værket European Solidarity March i forbindelse med Danmarks EU-formandskab. Mange europæiske orkestre har allerede meldt sig for at forene Europa gennem musikken. Men vi behøver din hjælp. Du kan hjælpe med at dele musikken, så den når ud i alle hjørner af vores kontinent. Hver gang European Solidarity March bliver spillet, tilføjer vi en node til Europakortet. Og med din hjælp håber vi at kunne få fyldt hele kortet ud i løbet af Danmarks EU-formandskab. Så gå ind på Instagram og følg komponist Morten Jessen og hjælp os med at forene Europa gennem musik. For fred, for fremtiden.